Så har vi årets skoleforestilling, som vi jo prøver at invitere flere og flere voksne ind og se på nogle spilletidspunkter, som passer voksne. Men altså, vi har fundet ud af, at historien om Den Blå Planet, som er en islandsk børnebog, en helt fantastisk historie om nogle børn, der bor på den der blå planet, og har det rigtig, rigtig fantastisk. Det er næsten paradisisk. Og så kommer der en støvsugersælger ned, som er sådan en rigtig morsom mand, men også sådan en af de der, som jo vi elsker på teateret, altså den der forbryder, som vi holder af, ligesom Richard den 3. Eller der er mange onde mennesker, som vi godt kan lide at se på scenen. Han er sådan en, støvsugersælgerne, og han kan jo se, at de der børn har det rigtig godt, og de er nogle sunde og raske børn, og han siger, skal jeg ikke lære jer at flyve? Og det vil de selvfølgelig rigtig gerne, de der børn. Så vil han godt lære dem at flyve, hvis det er, altså sørge for, at de kommer til at flyve, men de skal bare give en lille smule af deres ungdom. Det er ikke noget særligt. Bare en lille smule af deres ungdom og deres uskyld, så skal de nok komme til at flyve. Og sådan fortsætter det, så kommer de selvfølgelig til at give lidt for meget væk, og pludselig opdager de, at der omme på den anden side af den der klode bor nogle børn i en meget sort verden, og ikke rigtig har, der er slet ikke dagslys derom og sådan noget, så giver de sig til at prøve at ville redde den anden side af kloden. Lyder meget sådan, ja, banalt. Og det er det i og for sig også, men det er også meget, meget smukt. Det er Jakob Schocking, som instruerede Vinterrejse nede på lille scene her for nylig med Solveig Højfeldt i hovedrollen, som instruerer den her, og som de af jer, der så Vinterrejse, vide, at han er en meget visuel instruktør. Han bruger video rigtig meget, og i det her tilfælde kommer han til at bruge meget musik, levende musik på scenen, meget slagtøj. Altså det bliver sådan rigtig dynamisk og ekspressivt på den måde med musikere på scenen og skuespillerne, der også kommer til at spille instrumenter. Og altså spille de her børn, og så den her voksne støvsugersælger, som vi alle sammen kommer til at elske og have. Historien om Den Blå Planet, kort efter jul. Kom og se den sammen med jeres børn.